Men Emil Ammitzbøll, du har jo i to samråd i Folketingets retsudvalg plus høringer i Folketingssalen jo gået meget hårdt til ministeren og gentagne gang forsøgt på at få svar på nogle meget klare spørgsmål og eksempler på, hvordan den hidtidige offentlighedslov har chikaneret arbejdet for de til enhver tid siddende minister, men du står vel stadigvæk ved den opfattelse, at du ikke har fået de klare svar, du ønskede. Nej, man kan spørge justitsministeren lige så meget, man vil, men til synlædende så er det umuligt at få et svar på de helt afgørende spørgsmål, der stadig er. Nemlig et, hvad er det, der har fået Socialdemokraterne, Radikale og SF til at skifte holdning fra før valget til efter valget? To, hvad er det for konkrete eksempler, der findes på, at det har været et problem for ministerne med den nuværende offentlighedslov? Det nægter Morten Bødskov jo at komme med eksempler på, og det er jo bare et udtryk for, at han har en dårlig sag. Så vil jeg spørge, ser du nogle kompromismuligheder i forhold til det nuværende lovarbejde omkring offentlighedsloven L144, at man måske kunne indgå nogle kompromiser på falderæbet, der kunne afbøde for virkningerne af eksempel paragraf 24? Jamen altså, vi er sådan set åbne over for mange scenarier. Vi vil selvfølgelig helst have paragraf 22 og 24 ud, og 27-2 også. Men det vi gerne vil, det er, at hvis man nu kan gøre skaden lidt mindre, så må vi jo se, om der er en vej i den retning. Men indtil nu har der været total afvisning fra justitsministerens side til overhovedet at drøfte de ting. Så jeg ved det ikke, men vi skal nok presse på. Tak for det.